Ikke så meget speeder. Slip speederen. Er det ikke sjovt at se sådan en lille stue? Nej. Ja. Du er tyk. Hvad siger du? Du er tyk. Er jeg tyk? Ja, jeg er blevet tyk. Det skal jeg have det om. Alle mine tanker har noget med dig at gøre. Det jeg savner er det jeg allerede har. Og det jeg savner er det jeg allerede har. Majs, han skal også have en pomfrit. Malte? Malte Maj skal også have en pomfrit. Malte, kan du give en pomfrit til mig? Jamen, du skal lige give en pomfrit til mig. So do that thing you will do today, you live in today, and not look forward the day, the month ahead. You lay down in the couch and eat chips, pizza and chocolate all day long. You don't, you'll not train anymore, you'll not run in a nurture, or you not bicycle, you do nothing. Silas Røde Kors har uddelt årets førstehjælper i 30 år. Jeg har aldrig nogensinde uddelt prisen før til en dreng på 10 år. Det gør jeg i år. Silas, du er årets førstehjælper i Danmark. Du har vundet? Du har vundet prisen som årets førstehjælper, fordi du har gjort noget helt enestående. Fordi du har været med til at redde din lillebror. Og turde bruge den førstehjælp, som du havde lært. Hold hovedet en lille smule koldt. Jeg er stadigvæk dum. Han er stadigvæk dum. Så er det en god idé inden for almindelig arbejdstid. Men... Så det synes jeg, du skulle stå i. Ja, okay. Det er jo simpelthen din fejl, at jeg ikke kan svare på det, fordi ellers så havde jeg jo let kunne skaffe svar. Ja, men jeg har talt med din presrådgiver. Ja, du har ikke talt med mig om det. Jeg har ikke talt med mig om det, og nu er jeg altså træt. Er du træt nu? Ja. Nu har du spurgt om det samme 1000 gange. Nej, det er ikke det samme, jeg spørger. Jo, det gør du. Jamen, jeg kan ikke rumme mere i hovedet. Nå, okay. Jeg kan simpelthen ikke rumme mere i hovedet, og du har fået dit svar. Og du får ikke andre svar. Okay, jeg har da lov til at spørge dig. Nej, du har ikke. Skal vi sige tak for i dag? Hvordan synes du, han opfører sig? Jeg kan simpelthen ikke holde dig ud i dag. Line Årsland har ikke haft en chance. Jeg har ikke haft en chance. Jeg skal ind og snakke proces. Pressemeddelelsen kom. Jeg ved ikke en skid om de ting. Nå, okay. Ved du hvad? Nu er det fandme nok. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Du har magten. Du kan svine mig til. Jeg har da ikke... Og det kan jeg mærke, du vil. Så spørg. Prøv lige her. Spørg for satan. Okay. Jeg skal i teater for fanden. Så gå i teater. Kan du ikke forstå det? Ikke, du skal sgu da ikke stille op i til julekoncert. Når du er det humør, skal du da ikke lade dig filme. Nej, nu må du ikke. Hold for satan. Hun har for lidt føling med kobling og speeder. Det får jeg i morgen. Du fryser ikke? Du vil ikke have noget mere tøj på, min ven? Det er forår. Er det forår? Jamen, tror du ikke, du skal have lidt mere tøj på? Det er forår. Det ser lidt koldt ud, gør det ikke? Nej, det gør det. Vi skal ikke ringe efter nogen eller noget. Spar tøjet. Spar tøjet. Er det ikke rigtigt? For naturen. For naturen. Ja, det må man sige. Det ser behageligt ud. Jeg hedder Tommy, og jeg arbejder her i Dagbruget Stævnstrup, og jeg skal grine. Prøv at få folk til at grine. Jamen 2. Det vil jeg tro. 150,5. Kan ikke gå helt galt. Det er bare super fjong. Sådan. Der bon. And so long. Så bliver det en rund 20. Den kom der helt flyve. Tommy Lund Pedersen kan rime på alt. Om du skal købe sukker eller salt. Det kommer bare naturligt til mig. 2, 3, 4, 5. Så bliver det en god tur hjem. Jamen det er bare super dejligt at kunne give den positiv energi til kunderne. Så bliver det 41. Ja, det må
hvis jeg skulle spørge. Hvis jeg kan gøre dem, at de går herfra med et smil, og måske have kommet ind med et surt smil, men gå fra et smil, så er det jo min dag, der er glad. Så er det jo lykken. Og en bong? Det er bare fjong.